så de planter, jeg vælger, skal overvintre, men de skal jo ikke overvintre på den måde, at de skal være klar til næste år. Den overvintring, jeg laver herude, er planter, jeg har valgt, skal køre hele vinteren og skal give mig frugt hele vinteren. Det eneste, jeg mangler at sætte op herude nu, det er det her kunstige sollys. Så er de kørende. En ting, man lige skal huske, når man tager planterne ind, er temperaturforskel. Det stresser planten meget, den her svingning fra kold til varm og omvendt. Men hvis man lader den lige stå og hvile nogle dage, efter den er kommet ind, lad være at vande den. Bare lad den få lov at stå og stresse lidt af. Så skal det nok komme til at køre ganske fint. Her er det en iCrystal. Den har rigtig mange frugter lige nu. Og så er den, efter den er kommet ind, så er den begyndt at blomstre lidt mere. Og det er jo ganske fint, fordi det giver frugter. Den får lov at stå og stresse af, og så skal den nok komme til at køre. Ved siden af den, der er det så Sweet Habanero. Den har også mange frugter. Og jeg synes, det var synd at lade den blive ude. Jeg kan lige så godt få glæde af de her frugter. Og Sweet Habanero er en ekstrem god chilifrugt. Alle kan deltage. Den brænder en lille smule på tunge og læbe, men ellers så er den ganske fin. Jeg har så toppet den lidt, så den ligesom bliver lidt kraftigere. Men den har jo ekstremt kraftige blade, og det er så en af årsagerne til, at jeg vælger den til at køre hele vinteren. Så har jeg taget min Habanero Orange her, som jo også er rimelig kraftig plante. Det er jo den her, jeg så også fodrer med neutroner, som jo så giver det her kraftige rodnet ned i bunden, så den tror, den står i en stor potte. Og det gør den jo altså ikke. Den står bare i sådan en lille pot, men sindssygt tæt plante, og den er også begyndt at give mig knopper og blomster nu her. Så den kommer også til at køre rigtig godt. Så nedenunder, der er det en paprikapeber. Og paprikapeber kan jeg også anbefale, man har i sin chilisamling. Man får ikke en bedre peber end paprikapeber. Den har jeg så også toppet, og problemet med min ubatuba og min paprikapeber er, at de har stået sådan nogenlunde gemt i drivhuset. Hvilket jo så har gjort, at de har strukket sig sådan rimelig meget efter lyset. Så det, der skal ske med den her, når den er færdig med frugt, men den er jo så også begyndt at blomstre igen, og det irriterer mig faktisk lidt. Men ellers så må jeg jo egentlig bare gøre, hvad jeg egentlig ønsker at gøre, for det jeg ønsker at gøre, det er at klippe den hernede, så den ligesom bliver lidt mere busket. Men jeg synes, det er lidt synd, fordi der er en lille sjov ting her. Der er grenene groet sammen på det stykke der, det synes jeg er lidt sjovt. Men jeg vil prøve, nu har jeg så fjernet bladene, og det har så gjort, at den begynder at skyde ned, så det kan godt være, at den bliver tæt nok alligevel. Det får vi at se hen over vinteren, men den kan jeg anbefale, at man har paprikapeber. Ved siden af den, der er det Madame Jeanette, som jo ikke har nået at give mig frugt. Og det har hun ikke, fordi jeg satte alle tre planter udenfor. Og der har de fået alt for meget vand. Jeg tog så den ene plante her og flyttede ind i udhuset her i sommer. Og den er jo vokset rigtig godt. Det er jo faktisk en rigtig pæn plante. Så den får lov at køre. Skal bare lige have sit kunstige lys, så er den på toppen. Ved siden af den, der er det så ubatuba. Og det, der så er sket med ubatuba her, det er jo også, at den har stået i mørke af tomatplanterne derude. Så har man chiliplanter, peberplanter i sit drivhus, så sørg for, at de står så frit som overhovedet muligt. Næste år, når jeg sætter ud i drivhuset, så er det kun chili og peberplanter, der er derude, ikke andet. En lille sjov ting med frugten her. Man kan se, at den ligner en fugl. Med en næb og det hele. Lidt sjov frugt, ja. Men den får lige lov at gøre de der frugter modne, så bliver den klippet ned, hvor den er dernede nu. Ved siden af den har også stået i skygge hele sommeren. Det er så også tuba, har jeg fundet ud af. Hvorfor frugterne er så forskellige, det er noget, jeg lige skal have undersøgt nærmere. Og så får I selvfølgelig et svar på det. Så har jeg en ubatuba mere.
Den har så ikke givet mig frugt her i sommeren. Så der har jeg valgt, og efter jeg fandt ud af det her med, at man bare kan klippe dem. Og det har jeg så også gjort med den. Og den er så begyndt at skyde igen. Og bliver også ganske udmærket. Så den skal nok også give mig frugt hen over sommeren. Så har jeg en almindelig habanero her, som også skal have lov at give mig frugt. Det de lige gør, når de knopper, altså har knopper og blomster, det er på grund af stress, altså smider den nogle af dem. Og det skal man ikke være ked af, at den gør. Det er ganske udmærket, den skal nok komme igen. Skulle man være så uheldig, at den også begynder at smide bladene, så tager man lige sin grensaks, og så klipper man den så langt nede, man synes, og så skal den nok komme igen. Ved siden af den, der er det en pink tiger, og den har også stået udenfor i sommer. I kan se det her, det er på grund af stress. Planten er stresset. Den her varmeforskel, der er, fordi den har stået ude, hvor der er de her 8 grader om aftenen, natten, og så lige pludselig komme ind i et rum, hvor der er 22 grader døgnet rundt. Det stresser planten, men den skal nok overleve det. Den skal nok også komme igen. Så man skal ikke være ked af det i hvert fald, at den står og smider blade. Ved siden af den, der er det så også en Madame Jeanette. Og den har jo så stået udenfor og har ikke kunne udvikle rødderne på grund af alt det vand, der er kommet. Den er så flyttet ind i en mindre potte, og nu begynder den stille og roligt at vokse. Og det er jo det, vi gerne vil have. Og den kommer også til at give mig frugt her i december. Så er der min negro. Og den begynder så småt at give mig blomsterknopper nu her. Og det var ikke meningen. Så de bliver klippet af. Fordi jeg vil godt have, at den bliver mere busket. Den skal ikke give frugt eller noget som helst endnu. Den skal vente. Så det er så går jeg og nipper de der blomster af. Stille og roligt. Ved siden af den, der er det så en amika. Og det er ikke den store amika, som jeg jo havde ude i vores lille havehus derude. Men en, der stod ude i drivhuset, hvad den også bærer præg af. Den har også stået inde ved tomaterne. Min tanke var egentlig at klippe den hernede. Men den var begyndt at blomstre, og de frugter er altså også rigtig gode, så den skal have lov. Inde i buret her, der er jo så kunstig sollys, og det er jo så farven sådan lidt anderledes. Der er det sådan lidt blandet landhandel derinde lige nu, med hyperbotanisk og jord. Så det er sådan lidt blandet og lidt rodet herinde, men det skal jeg lige have ryddet op i. Og hvis vi så lige fjerner den her lampe lidt, så kan vi se, at den Bulgarian carrot, som jeg jo klippede alle bladene af, det var den, der var test. Den skyder ganske fint derinde. Og så har jeg en avocado stående derinde også. Den står i hyperbotanisk. Den kører jo også fint. Og jeg har måttet klippe nogle af blandt andet den hernede. For den fyldte hele kassen her. Så den har jeg klippet så langt tilbage overhovedet kunne. Og den kommer også igen. Og her der er også en hyperbotanisk. Det er en chocolate bell, der står herinde. Den blomster. Og det er så også fint nok. Den giver lidt frugt. Og så har vi en Madame Jeanette helt nede bagved. Nu skal jeg se, om jeg kan komme til den uden at knække nogle af de andre. Den står lige der. Den har jo også stået ud. Og på grund af alt det vand, der er kommet, så kunne den heller ikke rodnette så meget frygteligt ud. Men den er begyndt at komme sig og køre rigtig godt. Så det er dem, der så er inde her i vinter, og det er dem, der giver mig frugter hele vinteren. Jeg har flere planter inde, og dem går vi så ind og ser på nu. Så er vi inde i stuen, og der har jeg foreløbig tre planter stående. Den første, jeg har her, det er Pink Tiger. Og som det er lige nu, der kommer der rigeligt lys ind af det vindue her. Så den får lys nok. Men jeg skal nå at sætte et par lamper op, så de kan stå og give dem lys. Og den her, den kunne jeg jo ikke lade være med at flytte ind. For jeg synes, den har simpelthen udviklet sig så meget hen over sommeren.
Det er en kanin, og den har jo ekstremt mange frugter. Så det vil være synd bare at lade den stå ud og forfalde nu her, når temperaturen falder yderligere. Så hellere tage den ind, og så få høstet frugterne, når de er modne, og klippe den tilbage. Den skal nok også give mig frugter her til vinter. Så er der min 7-pot white her, som jo ikke er en 7-pot white, fordi at frøproducenterne havde lagt forkerte frø i posen. Men jeg skal jo så have fundet ud af, hvad det er for en frugt helt nøjagtigt. Og det er så det, jeg vil gøre nu her, når jeg har høstet dem. Så vil jeg prøve at undersøge, hvad det kan være for en. Så det skal jeg jo så i gang med. Men den har det jo rigtig godt, den plante her. Og udvikler sig helt fint. Der har været lidt uheld her, da vi tog den ind, der sad noget spændvæv i. Og for at undgå, at vi lige pludselig havde hele huset fyldt med edderkopper, så valgte vi at støvsuge det her spændvæv. Men det resulterede jo så i, at nogle af bladene røg i støvsugeren. Og det kan den ikke lide. Men de blade, de bliver bare klippet af nu her, når jeg alligevel skal klippe den ned. Så det er fint nok. Den står bare og venter på at få det her kunstige sollys, og så skal den nok også give mig frugter hen over vinteren. I kan se, den har jo, det er jo flotte frugter, den har, ikke? Det er jo ikke bare, og den har til gengæld mange af dem, så det er rigtig godt. Jeg har så lige en plante mere. Den står jo så i det andet vindue, og det er en red skin. Og som I kan se, så har den også frugter. Og den har masser af blomster. Og den står i vindueskarmen og får lys udefra lige nu her. Man skal som alle de andre også have kunstig sollys. For uden kunstig sollys, så går det altså ikke. Men fin er den. Udenfor i drivhuset, der har jeg jo også nogle planter. Og det er jo det her med, at jeg kan ikke slæbe dem alle sammen ind. Og jeg kan ikke... Jeg har ikke plads til det simpelthen, så jeg er nødt til at skal forberede vinteren ude i drivhuset. Og den fejl mange gør, er at klippe planten ned, og så dække den til med plastik, og så regner de med, at det kører. Det gør det ikke. Man kan være heldig, at den så også kommer igen, når sæsonen starter, men hvorfor forebygge? Hvorfor helbrede, mener jeg selvfølgelig, end at forebygge. Og det jeg forebygger med, det der er vigtigt, når vi overvintrer chili og peberplanter, enten i drivhus eller i den frie natur, er at undgå, at rødderne får frost. For rødderne frost, så er det slut. Så derfor så har jeg sådan noget... papir, det er sådan noget, man som regel får, når man bestiller forskellige varer på nettet eller sådan noget. Så er de pakket ind i sådan noget papir, lidt tyk papir. Det bliver pakket rundt om potterne. Udover det, så kommer der bobleplast udenpå på papiret her. Jeg skal nok også vise jer, hvordan det gør. Så frostsikrer man potterne og rødderne på planten. Og jeg kører altid lige et lille stykke op over stammen. Planten skal ikke have noget vand hen over vinteren. Så derfor så kan man pakke dem helt ind med potterne. Vi går lige ud i drivhuset en tur. Og så tegner og fortæller jeg lige lidt. Jeg pakker ikke noget ind i dag. Jeg skal nok vise jer det. Men inden da, så skal vi lige snakke frø. Det jeg gør med mine frø, det er, at jeg samler de planter, eller frugter, som jeg godt vil have frø af til næste år. Og det gør jeg ved at samle frugterne i sådan en skål som den her. Man kunne samle den i stort set hvad som helst. Man skal så bare huske, de skal ikke ligge fugtigt. Og man skal gå og holde øje med, at der kommer skimmelsvamp på planten eller på frugterne her, når mens de ligger. Gør der det, så skal de fjernes og smides ud. Ikke gennem dem. Her der er det så en negro. Og den er ikke begyndt at rasle endnu. Det vil sige, frøene herinde er ikke modne endnu. Eller klar til at blive taget. Og der ligger forskellige hernede. Der ligger også noget habanero. Og der ligger noget... Det er en sweet habanero.
Den der er også en sweet habanero. De får så bare lov, Peters pepper, de får så bare lov at ligge og tørre. Og man kan høre det med sammen, når de er klar, så vil de rasle ind i. Og så kan man så ryste frøen ud, og jeg skal nok også vise jer, hvordan I gør. Men tag frugterne ind, og så læg dem og tørre. Så får man faktisk de bedste frø med den bedste spireevne. Man kan også tage frugten, og så skære den op, pille frøen ud. Jeg har nogle liggende ude i det andet rum, der går vi lige ud og kigger på dem. Men chancen for, at der er en god spireevne i frøene, nu tager jeg lige den her, er jo, at den er mindre, end hvis man lader det tørre efter naturens forskrift. Jeg har også nogle frø liggende her, der ligger og tørrer. Men jeg kan ikke være 100% sikker på, at der er en ordentlig spireevne. Så derfor, tag frugten og læg den til at tørre. Så kan du også være sikker på, at der er spireevne i frøene. Frøene, hvis man nu har haft en god høst i år, og har haft rigtig mange frø, og man så siger, jamen jeg ved ikke, hvordan sæsonen bliver næste år, så kan man fryse frøene ned. Simpelthen lægge dem i små poser, og så fryse dem ned. Jeg har sådan en brødkasse, hvor jeg gemmer mine frø. Nu tager jeg lige min chilifrø ud her. Der er så skrevet chili og peberfrø 2016, og det er så det, jeg så har høstet i år. Og der bliver de jo så lagt ned i sådan nogle poser. Og så skriver jeg lige selvfølgelig, hvad det er. Det er min lille rød. Som I kan se, så er det dem fra 2015, der ligger der. De kan sagtens køre igen næste år. Men der samler jeg sådan nogle poser, man sørger for, at frøene de er tørre, inden I lægger dem ned i poserne her, fordi de skal helst være tørre. Så skal I lægge mørkt og ikke for varmt. Så vi putter dem lige hernede i igen. Der har jeg alle mine frø, ligger der i. Planterne går i vintermood udenfor, når temperaturen når ned under 7 grader om natten. Så begynder den stille og roligt at gå i vinterforberedelse. Så husk, at hvis I vil prøve det her med at have planter stående indenfor, som skal give frugter hele vinteren, så tag dem ind, inden temperaturen om natten når ned på 7 grader. Kommer vi under 7 grader, så begynder det altså at gå den anden vej. Man kan godt stadigvæk nå det ved, at man så klipper planten ned og alt det her. Men igen, lige så snart at man synes, man har de planter, man skal have ind, ja, så tager man dem ind, og så må det være det. Men det skal være, inden den når ned på de 7 grader om natten. Vi går i drivhuset og ser lidt på, hvordan det ser ud derude. Ja, så kom vi ud. Og det vi så kan se herude, det er, at der jo er sindssygt mange frugter. Der er lidt af alt muligt. Hot tomato. Der er sweet habanero. Der er hot tomato. Og der er min HP 22B. Som jo også har rigeligt med frugt. Og der er en almindelig habanero, eller Carolina River, derinde. Her der er det en Trinidad Scorpion Sunrise. Og en Chocolate Bill. Og så har vi ved siden af den. Nu er det der, jeg ikke lige kan huske. Jeg har været rigtig dårlig til det her med labels i år, synes jeg. Det er jo ikke så godt, for det er meget rart at vide, hvad planter man har. Peberplanten, som blev klippet ned, I kan se den derinde, den står jo rigtig fint igen. Det er jo næsten synd, men sådan er det. Så har jeg her Peters pepper. Og der er rigtig mange, som ikke er nået moden. Der er en moden hernede, kan jeg sige. Problemet er, at den er meget lang tid om modne. Men det jeg gør her i løbet af weekenden, det er, at jeg simpelthen tager og klipper alle frugterne.
alle frugterne bliver klippet af. Og så bliver potterne jo så pakket ind i med det papir og bobleplast, og det får I lov at se også, hvordan det fungerer. Problemet ved så at tage dem, frugterne nu, det er, at planten den vil gå ind i et eller andet mood, hvor den synes, at det kan ikke være bekendt at fjerne alle frugterne. Den vil jo selvfølgelig prøve at sætte nye frugter ved så at nye blomster. Og det er den så allerede begyndt på herop, men dem klipper jeg altså af. Jeg klipper ikke planten ned, når den skal overvintre. Det gør jeg ikke. Det får lov at gå naturens gang. Det eneste, jeg sørger for, det er, at potten er dækket ind. Purple kører også ganske fint. Der er ekstremt mange frugter på, og den har virkelig givet frugter i år. Og det har været den chili, jeg har foræret flest væk af. Folk er meget, meget glade for den. Den er stærk, men ikke for stærk, og den kan bruges i stort set alle madretter. Og så har vi det her, I kan se, måske, at herinde, der står en Trinidad Scorpion, men den står fuldstændig pakket ind. Den får ikke lys, ikke ret meget i hvert fald, så den forsøger jo at sende sine blade op, så den kan fange lyset. Så det er lige en ting, jeg lige skal have gjort noget ved her næste sæson. I kan se, den sidder her med frugter. Den er jo gået op og forstyrrer min purple nu. Ikke? Så det her med, at de lige har lidt rådrum, er en rigtig god ting. Så ikke de ligger sig ned. Så er en Trinidad mere her. Den begynder så at frugte igen. Det gør alle mine planter, og det er første gang, at jeg har frugter så langt hen på sæsonen. Sidste år, der havde det været slut allerede for en måned siden. Men i år er det virkelig, og jeg tror, og det er selvfølgelig noget, jeg undersøger nærmere, men jeg tror, det er på grund af Epsom-salt. Den her lille blanding med Epsom-salt gør simpelthen, at planten bare bliver ved og ved og ved og ved og ved. Men det skal lige undersøges nærmere. Så har jeg herinde bagved en chocolate peber. Den smager ekstremt godt. Den er... det er god for ganen. Så har jeg jo den her, som jeg ikke aner, hvad er for en. Jeg ved det simpelthen ikke. Og labelen, den er jo for længst smuttet. Det er en plant, jeg vil tage ind, den her. Også fordi jeg har ikke noget at smage på frugterne endnu, og jeg aner ikke, hvad det er. Så jeg vil tage den ind og lige kigge lidt nærmere på den. Så er der en enkelt peberfrugt her også. Det er sådan en snackpeber. Kan jeg huske, hvad den hedder? Det kan jeg godt. Det er en Rosso. Rigtig fin frugt. Tomaterne kører også endnu. Og det tror jeg altså har noget at gøre med det Epsom-salt. De har fået Epsom-salt alle sammen. Så jeg tror, det er det. Og så herinde bagved, der er jo min Pink Tiger. Og den frugter jo også bare hele tiden. Og det skal jeg jo selvfølgelig ikke være ked af. Fordi det er også en rigtig god chili-frugt. Så er der min almindelige habanero. Der er frugterne ikke blevet særlig store. I forhold til min HP, og I kan jo se, de har de her spidser hernede. Bare det, jeg rører dem nu her, og jeg klør mig i øjet, det er som at få tårgas. Så man skal huske at vaske fingrene godt, og når man vasker fingrene efter at røre chili, så er det ikke nok bare at tage en almindelig håndsæbe og så lige, fordi den er der stadig. Godt med opvaskemiddel på hænderne og gnub det rigtig godt ind. Og så vasker man hænderne bagefter. Så kan man fjerne styrken. Men det I får lov at kigge... der er lige her. Det er min Scotch Bonnet. Den pot her kommer ind og stå lige om lidt. Men jeg tager... og hvad hedder det? I får se her. Det er jo...
så smukt. Hvad kom vi fra? Nej, det er måske også bonnet i hvert fald. Men I får lov lige at se, hvordan jeg pakker de her potter ind og alt det her. Og alle planterne herude nu her bliver høstet, også selvom frugterne ikke er modne. Jeg modner dem så færdig inden, og det kan man gøre ved at pakke dem ind i avis. Men man kan også lægge dem ned i en mørk skuffe, man kan også lægge dem i køleskabet, så skal de jo nok også modne. Og det der er lidt sjovt her, det her det er jo min dynamika, jeg havde her i drivhuset. Og af en eller anden sjov grund, som jeg ikke lige har forstået, det er, den er gået tilbage til sin moderplante. Det kan man se på formen af frugterne. Og det er lidt sjovt, synes jeg, at den er der. Herovre, det var så også den, jeg klippede tilbage, peberplanten, men den har efterhånden så tunge frugter, at det var ikke længe før de her grene knækker. Så den bliver lige klippet på de to grene, og så bliver den pakket ind, klar til vinteren. Men alle frugter bliver høstet nu her. Og det får I jo selvfølgelig lov til at følge med i. Men det bliver i del 2 af den her video, fordi der er lige en masse forberedelser. I kan se her negroen her. Står blomster. Vi er i oktober lige om lidt. Og alligevel bliver den ved. Har ikke oplevet det før selv, det må jeg indrømme. Men jeg tror, det er det der Epsom-salt, der simpelthen gør, at de bliver ved, for de har noget at arbejde med. Negro er altså også en fin frugt, og det er også en rigtig god chili, den smager godt. Nok om det. Nok for mig i dag. Jeg tager her hen over weekenden lige og laver en del 2 til den video her, hvor vi så vinterforbereder planterne herude, og alle frugter bliver høstet, og så må det jo så ellers gå naturens gang. Se hvad jeg lige opdagede, og den er taget på fast gerning, den er i gang med at æde af min Peters pepper. En skovsnegl, eller sludervrøvl, dræbersnegl. Den skal ikke være herinde, den skal ud. Og den skal ikke æde af mine planter. Så enkelt er det. Så den bliver fjernet. Jeg opdagede den lige inden jeg gik ind for at hente saks. Så jeg lige, den sad der og gumlede på min peber. Ja, åbenbart sulten. Kunne den så ikke have taget noget, der var lidt stærkere. Nå, jeg er tilbage om lidt.